læse det, hvor du skriver om din anbefaling. Mm-hmm. Er det så meget? Assad har siden 2013 arbejdet for Mabardelin Co. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år og gar. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk, mand? Ja. Vi kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?